Hver 17. oktober forenes verden for at kaste lys over 2 neurologiske tilstande, arvelig spastisk paraparese og primær lateral sklerose. I dag er ikke bare en anden dag, det er en global erklæring, en solidaritetshandling fra patienter, familier og støttende personer. På alle kontinenter har patientforeninger anmodet Verdenssundhedsorganisationen og de forenede nationer om at proklamere denne verdensdag. Foreningen af disse 17 patientforeninger fra 15 forskellige lande repræsenterer håb, enhed og styrken i fællesskabet af dem, der er berørt af disse sygdomme. Men denne dag handler om mere end at skabe opmærksomhed, det er en hyldest. For over 100 år siden vandt Camillo Golgi og Santiago Ramón y Cajal Nobelprisen i medicin. Camillo Golgi, kendt for opdagelsen af dixosomerne og sin innovative farvningsmetode, som hjalp Santiago Ramón y Cajal med at udvikle neuronteorien. Neurondoktrinen er den grundlæggende idé i dag, ifølge hvilken neuroner er den basale og funktionelle enhed i nervesystemet. Teorien blev udviklet af Santiago Ramón y Cajal i slutningen af det 19. århundrede og postuleret, at neuroner er diskrete celler, ikke forbundet til at danne et væv, genetisk og metabolisk forskellige enheder, der har en cellekrop og udvidelser som aksoner og dendritter. Og at neurontransmission altid er ensrettet, fra dendritter til soma og derefter til aksonernes forgreninger. Begge videnskabsmænds opdagelser lagde grundlaget for moderne neurovidenskab, og de afkoder mysterier, der stadig guider forskere, læger og familier i dag. Tænk bare på, at det anslås, at mere end 568.000 mennesker verden over lever med familiær spastisk paraparese og mellem 81.000 og 162.000 med primær lateral sklerose. Alt for længe har disse tilstande været overset, hvilket har efterladt patienter og familier søgende efter svar, støtte og forståelse. Derfor er denne dag vigtig. Vi vil huske, hvad vi søger. For det første at øge bevidstheden og hjælpe samfundet med at se os. For det andet at uddanne, fordi viden er magt, især ved sjældne sygdomme. For det tredje at støtte hver patient, hver omsorgsperson, hvert familiemedlem. For det fjerde at fremme forskning, så behandlinger og en dag helbredelser bliver reelle muligheder. Og endelig at fremme internationalt samarbejde, fordi vi sammen er meget stærkere. Denne erklæring står ikke alene. Den er støttet af organisationer fra Østrig, Australien, Brasilien, Canada, Danmark, Frankrig, Tyskland, Italien, Holland, Norge, Spanien, Schweiz, Sverige, Storbritannien og USA. Hvert logo, hvert navn, fortæller en historie om engagement og håb. Og vi er ikke alene. Vi har støtte fra FEDER, den spanske forening for sjældne sygdomme, og ASEM, den spanske forening for neuromuskulære sygdomme. Det spanske sundhedsministerium støtter os. Minister Mónica García Gómez har udtrykt sin fulde støtte og sikrer, at disse sjældne sygdomme bliver set, hørt og forstået på højeste niveau. Vi har set ved mange begivenheder, møder og øjeblikke, hvor patienter og familier samles, deler historier, styrker hinanden og finder glæde selv i møde med udfordringer. Det er i disse smil, disse møder, disse milepæle, at jeg ser vores fremtid, en hvor ingen bliver efterladt og hver stemme tæller. Så denne 17. oktober, lad os løfte vores stemmer, forene vores hænder. Lad os arbejde for en bedre fremtid for alle berørte af arvelig spastisk paraparese og primær lateral sklerose. Sammen er vi stærke. Sammen kan vi ændre liv.